fodboldfede fredag, hvad er det for en størrelse? Det er et tilbud, som vi har lavet til vores SFS-klubber, hvor alle kan komme ud fra 11 til 13 år, piger og drenge, ud og have en sjov dag med nogle konkurrencer, nogle tekniske øvelser, noget spil, og så ud og møde nogle Superliga-spillere, få en snak med dem og høre lidt om, hvad de går og laver deres dagligdag. Det er mega fedt at prøve. Det er super fede oplevelser. Ja, jeg synes også, det er mega fedt at møde nogen, man aldrig har mødt før. Jeg synes også, det er fedt at møde nogle nye nogen, som man ikke har mødt før, og så bare spille noget god fodbold. Det er fedt. De er glade, og det varmer lidt. Vi kan gælde lidt igen. Så er det dejligt, og så kolder det ikke i september. Det kunne være værre. Jeg har lært at spille med min venstre fod. Jeg synes, jeg er blevet bedre efter i dag, og lært at ramme præcis. Jamen, jeg kommer hjem med noget glæde. Altså, det har været fedt, når man kommer afsted og kommer hjem. Og der har ikke været noget problemer, så det har været en god oplevelse. Og så har man en god følelse, at man har gjort en masse børn glade forhåbentlig. Det har noget med at gøre, at de skal have en fed dag. Det skal være sjovt for dem. Der skal være nogle konkurrencer, og de skal få nogle gode samtaler eller nogle gode oplevelser med de her Superliga-spillere, vi har ude. Og så skal de gå hjem og fortælle hjemme i klubben, at hold kæft, det var en fed dag. Og det kommer igen til næste år. Forhåbentlig en gang hver halvår, ikke? At det skal I fandme prøve, for det er fedt. Så hvis jeg nu spørger jer, hvad vil I helst? Stå herude og spille fodbold, eller sidde hjemme på sofaen og se lidt til sjov med en pose snotter? Hvad herude og spille fodbold, selvom det regner? Fodbold i hvert fald. I hvert fald fodbold, ja.